Og så har vi bagstykket her. Der vil vi også gerne have lukket det her indsnit, der er ved ærmegabet. Så det jeg gør, det er, at jeg finder min størrelse 44. Og så fra spidsen, der vil jeg simpelthen tage ned til spidsen af det indsnit, der er størrelse 44 indsnit her. Og jeg sætter lige tape på med det samme her. Da-da. Da-da. Fordi så tegner jeg simpelthen en lodret streg gennem indsnittet og ned, som jeg kan klippe op i hertil, og så klipper vi ind her. Nu skal du bare se. Så det kan være, at den ikke er sådan fuldstændig lodret fra indsnit til indsnit. Så jeg starter lige med at tegne en streg fra indsnitspids her, ned til indsnitspids. Sådan der. Og så tegner jeg simpelthen igennem indsnittets spidser her ved taljen, og hele vejen ned, så jeg kan klippe op der. Sådan. Jeg vil så tegne det så tydeligt som muligt, så jeg kan se, hvad jeg skal klippe igennem. Så klipper jeg op der. Så kan vi nemlig åbne op. Altså det vi gør ved, at vi lukker indsnittene, det er jo, altså indsnittene er jo til for, at vi får en flot pasform. Ikke? At det runder sig, altså at det former sig efter kroppens former. Det er derfor indsnittene er der. Så derfor vil vi jo egentlig gerne bibeholde deres evner, hvis man kan sige det sådan. Så derfor så er det meget smart, at vi lige lukker dem sammen, selvom vi ikke har tænkt os at sy indsnit. Men så bruger vi ligesom deres egenskaber, så vi får de flotte ærmegab, og sådan det sidder flot omkring brystet og det hele. Så derfor så gør vi det på den her måde. I teorien så kunne man jo bare sige nøddeglider. Men så bliver det bare knap så flot. Det er altså godt at have indsnit på den ene eller den anden måde. Så går det jo bare nedad. Så toppen af de her både for- og bagstykke, det kommer jo til at sidde flot omkring kroppen her. Og så kan man jo lige, så jævner vi lige den her søm, så den bliver lidt mere rundet og knap sådan så takket omkring det her indsnit. Det er okay. Vi runder den bare. Og vi klister også lige et stykke mønsterark under den her, så at den ikke står og flapper på den her måde. Sådan. Og jeg sørger bare for, at der er plads over. Der er ikke noget, der sådan skal være bagpå. Så det er okay, der ikke er så meget herovre på den her side. Så jeg klister den her fast.